Mads Jakker der. Hej. Jeg hedder Frost, ikke? Hvad kan jeg hjælpe dig med? Damn! Hvad så, mor og far? Hold da kæft. Øj, er din mor for helvede, så dog. Han er godt nok store arm, det er. Måske det er din mor. Ja, du er da kraftet med lille mand i lille lort. Ja. Skal ikke komme her og spille op, kan du forstå det? Ja, så krøller jeg dig kraftet med sammen, din lille lort. Jeg har kraftet med at tage dig og proppe dig langt op i min endetarm. Han skal sgu da ikke komme og antaste mig på den måde, den lille lort. Hvad for noget? Du lader pakke det hårdt sammen der. Hvilke fanden du ligner? Er du min bedste far? Nej, men jeg har kraftet med heller ikke din mor. Hallo, du skal lige hoppe en gang, dreng. Jeg har fået sin morgenkop. Vil du have, du skal kraftet, din lille lort, på det høre her? Hvor er din mor og far henne? Den er bag. Vil du have, han skal fandme da ikke stå og kalde mig tyk? Nej, det ved jeg ikke. Hvad er det, jeg faktisk vil lave? Skal jeg bare finde på, at jeg blev kaldt syg, eller hvad? Det bedste. Må den lille lort væk? Ja, undskyld. Og så pakker jeg ham kraftigt sammen. Det er min cykel. Ja, så kan du lære det, lille lort. Du var skudt efter af politiet, fordi jeg tager en cykel. Men jeg stjæler en drengs cykel. Kan du godt være på det der? Det er sgu da fucking hårdt, mand! Snikker den ikke snart, den der? Jeg ved sgu da, jeg er lavet til den lille dreng. Du skal lige komme med ud her engang. Goddag. Goddag. Kan du lige komme med ud her engang? Ja, jeg skal lige ind og lægge mig. Fuck, det var hårdt cykeltur, det der, mand. Hallo. Ja, du skal komme med ud her engang. Ej, det skal jeg kraftigt ikke. Du har lige stjålet en cykel, du har... Nej, det har jeg ikke. Nej, det har du selvfølgelig ikke, nej. Men du skal lige vel komme med ud. Hvorfor det? Fordi du lige har stjålet en cykel fra en dreng. Ved du hvad, jeg stjæler cykler fra små børn, hvis det er det, jeg gør? Ej, det tror jeg ikke, du gør på min vagt. Hvad siger du? Jeg siger, det tror jeg ikke, du gør på min vagt. Kom hvad du siger, jeg har gjort? Du har stjålet en cykel fra en lille dreng. Jeg har sgu da ikke troet, at jeg stjæler cykler, mand, fra små børn. Ja, og jeg stjæler deres mødre. Du får altså lige... Så knipper jeg ham. Du får lige en bøde for brugsteori. Hvad fanden snakker du om? Ja, du har lige stjålet... Ved du, hvem du snakker til? Nej. Du kan godt pakke det der falske politiskilt der væk. Ja, det er godt med dig. Jeg er lige sådan landbetjent. Ja, samme om, mand. Du skal lige komme med her, når jeg står og snakker til dig. Du skal... Hvad siger du? Hvad siger du? Siger du noget? Hallo? Snart ved at være færdig, eller hvad? Nej, for helvede, den ser fast. Helvede, det er godt, det her. Det kan den her gummikugle også komme til at gøre lige med, hvis du ikke hører efter, hvad jeg siger. Ja, bror, jeg tager skider for helvede. Giv mig lige en chance. Ja, men prøv at høre, nu er det snart 20. gang, jeg har sagt til dig, at du skal komme med ud. Ja, men altså, jeg kan sgu da ikke gå ud, mens jeg har en lort halvt hængende ud af røven, mand. Nej, det kan jeg så også godt se. Hvad siger du? Det kan jeg så også godt se. Hvad var det, du sagde, jeg havde gjort? Ja, du har kom lige med. Hvad ved du om mig? Ja, du skal have en bøde for brugstyveri. God fanden gør jeg dig. Jo, det skal du. Hvorfor skal jeg det? Ja, fordi du... Hørt, det var ham derovre, der gjorde det. Det var ham, der fik mig til at stjæle den. Ja, nu skal du ikke begynde at lægge skylden over på alle. Hvor jeg stjæler sgu da ikke cykler for børn, nu må du stoppe. Hvad er dit navn, pappetjent? Mit navn er Gunnar Langgren. Ja, Gunnar, mand. Ved du hvad, du burde helt Gunnar ene med det hårde der. Ja, det er rigtigt, han ligner en kælling med det hårde der. Ja, du ligner en eller anden fra Alaska, altså. Hvad sagde du til mig? Au! Du skal sgu ikke tage, jeg ligner en fra Alaska. Og for satan! Suck yourself, Gunnar! Hold da kæft, mand. Hvordan virker sådan en her? Kan den dytte, eller hvad? Jeg kan da sige alt muligt frækt. Hey, dit lille pækhoved! Hvad så, dit lille pækhoved? Oh.
Du er Andreas. Hvad er Andreas? Sejr! Sejr. Jo. Deroppe. Var det Gunnar, der kan blive der? Jo. Var det min motorcykel, der sprang der? Nej. Ja, det Gunnar er idiot. Vi kolder Nå nej, jeg må ikke revive eller noget. Det er Bas, jeg må ikke sny. De er meget følsomme, de der. De tror, det er betjenten. Nå, er det Gunnar? Det er ikke Gunnar. Nå. Det er hans bil. Jeg troede, det var Gunnar. Ja. Nej, vi har en evnsvag svin. Det er der lykke med at få ham ud. Det er trolde, så sidder den. Ja, jo. Men han bakkede direkte ind i tankstationen. Altså, det er sådan, ja. Det er det, fordi han holdt, og så valgte han at bakke tilbage direkte ind i standerne. Det er fandme i orden. Ja, det var sgu da ikke vildt, mand. Mads sagde, han døde den lille knægt. Og så fik vi da noget ud af det. Jeg vågede folk lige at tage afstand til bilen, og det er nu. Ja, hej. Ja. Ja, det er selvfølgelig også en måde, man kan... Ja, det... Super. Hvad fanden? Åh, oh, det var lige ved at gå galt, det der. Ja, det er... Åh, oh, det var da sgu heldig overleve det lort her. Hold kæft, mand. Ja, så lad lige være med det næste gang, ikke? Ja, det var sgu da ikke med vilje for helvede. Nå. Åh, der er en lille lorteknæk, der var ude af, jeg var ude af dig. Nå, jamen han dør jo. Hvad? Dør han? Ja, han fløj af helvede til. Åh, oh, for helvede, så kan han lære det lille lort. Så jeg ved sgu ikke lige, hvor han er. Nå, vi ses du, ikke? Ja, må ind du. Og den er det med åben for den. Ja, der er har vi ikke våbent mig alt muligt sidst, eller røg vi i spjældet, det kan jeg ikke engang huske. Så nu er vi kraftedt med klar og nøj. Ja, få de pikkoder ned med nakken. Nej, du kører bare videre. Ja, hvad laver du? Det er det, jeg siger, de er ude med nakken, ude med riven. Eftersæt dem dog! Ja, slap dog af! Du skal da ikke lade dem være, mand! Eftersæt dem! Eftersæt dem! Hvorfor kører den der vej? Det er sgu ikke den vej, de kørte, var det? De kørte ikke den vej! Hvad siger du? De kørte ikke den vej! Han er sgu da lige der! Nå, de kører lige der! Ja, så lad da være med at se om... Af for helvede! Stop det, politiet! Var det mine, hvorfor ikke jeg må være rundt? Alle sammen i de hvide. Det er police force! Så er det færdigt, Ulla! Af for satan! I er færdige som gårdsakker. Jagter dem. Bakker bare efter dem. Nu hjælper jeg lige. Okay, vi hjælper om det er politiet, det der vi skal have. Åh, oh, for satan! Åh, oh, for helvede, det gjorde næste der! Aha! For helgulad, det gjorde ondt! Okay. Er du okay? Hvad fanden er du gang i? Au, hvad fanden laver du? Du skal sgu da ikke døde dig, der begynder! Din sindssyg psykopat, mand! Nej, de vil beskede. Åh, oh, shit. Fuck, den gør hurtigt, den der. Men hvordan fanden er man slukker den? Jeg kan sgu få gode penge for den her. Den går sgu godt på genbrugen. Hold kæft, det er en mand. Den skal jeg ned og få skrotpengene for. And fuck, den gør stærkt, mand. Ja, vi skal ned og sælge den her. Vi går ned og skrotter den. Hvor er det, man skrotter bilerne hen, er det ikke hernede? Jeg må sgu da kunne få en god pris for den her. Jeg kan ikke skrotte den hernede et sted. Fuck, den kører stærkt, mand.
Ja, kan jeg skrotte den her, Smones? Altså, kan jeg ikke skrotte den, eller? Er der ikke noget med, jeg kan... Er det på den her server? Jeg kan ikke huske, der er sådan noget med en skrothandel eller andet sted. Du skal ikke være nervøs, du skal bare danse. Du skal ikke være nervøs, for du ser så godt.